Det var ondt, den her vel blive. Jeg har en hel masse piller på gennem de sjove. Nej, jeg siger, hun er bag ud i strøm. Se der, Peter. Tog du den? Det var, han lavede en lille film, mand. Ja, vi prøver på, at det kom så rigtig hissigt, så det skal vi se, det var vel med den her. Prøv at huske mig på det. Men folk ændrer sig tit, sådan lidt efter lidt. Det går nu. Ja, vent til, han ser dig væk. Musik, den er pludselig. Prøv at gøre noget sjovt. Den Claus, det er så ret fra Julie. Prøv at se det på at løfte i benet.